Tak fordi I gerne vil se os. Jeg er her for at fortælle lidt omkring de SAR-operationer, Search and Rescue-operationer, som vi gennemfører, og i meget høj grad også sammen med Arktisk Kommando, fordi vi har et meget, meget tæt samarbejde med Arktisk Kommando omkring SAR-operationer. Jeg er Viggo Johansen. Jeg er en del af ledelsen Grønlands Politi, og har siddet i hovedkontoret hernede, og er leder for det, som vi kalder for operativ planlægning og analyse. Og samtidig så har vi også noget omkring SAR-informationer. Jeg vil fortælle lidt omkring, meget, meget kort omkring redningstjenesten i Grønland. Ganske kort. Og så vil jeg sige noget omkring ulykker og årsager til det, der rent faktisk sker i Grønland. Jeg har lige nogle tal. Jeg kan ikke komme og fortælle om alle de årsager, der er i alle de her ulykker, som sker i Grønland. Men jeg kan fortælle lidt omkring, hvad hovedparten rent faktisk går ud på. Og så vil jeg slutte af med at fortælle lidt omkring, hvad er det for nogle konsekvenser, det rent faktisk har, når nogen har været udsat for nogle ulykker og dør. Vi ved godt, at det har noget økonomiske konsekvenser og nogle menneskelige konsekvenser, men jeg vil fortælle om en konkret vinkel på det, som vi oplever som politimyndighed. Grønlands Politi og Arktisk Kommando har rent faktisk et kæmpestort område, som er vores SAR-område. Det er der, hvor vi er forpligtet til at lave eftersøgnings- og redningsoperationer. Den er inddelt i to. Grønlands Politi har ansvaret for, vi plejer at sige, alt det, der er fra det yderste skær og så indad. Og på land, Arktisk Kommando, har alt det, der har fra det yderste skær og så udad, og det, der er op i luften. Og så er der nogle nuancer, hvor vi diskuterer sammen med Arktisk Kommando, er det vores, eller er det jeres? Men vi har meget, meget tæt kontakt med hinanden og ringer til hinanden hver eneste gang, der er en SAR-operation, og aftaler, hvordan løser vi lige den her opgave. Hvem er det, der er på? Og så er lige nogle tal. Vi har nogle antal eftersøgnings- og redningsoperationer i Grønland. Og det er forholdsvis et stort tal, kan man godt sige, med så få indbyggertal, som vi rent faktisk har. Jeg har taget de sidste 3 år med, og der kan man se, at på søsiden, der er de største tal. Og vi plejer at sige, at vi Grønlands Politi har omkring ca. 90% af de her SAR-operationer. Og det er forholdsvis mange. Og når vi ser på de mennesker, der er involveret i de her SAR-operationer, hvor mange personer er det egentlig, der er kommet i fare? Og det er forholdsvis højt tal. Sidste år var vi rent faktisk op på 276 personer, som har været i nød, som vi har sammen med Arktisk Kommando har været ude og redde eller foretage eftersøgning på. Og der kan jeg også se, at det er ikke alle, vi redder. Der er nogen, som vi ikke ovenikøbet finder, som vi regner med er omkommet. Ofte så finder vi deres fartøj uden mennesker i. Så i 2021 sidste år er tallet blevet højere i forhold til de 2 tidligere år. Og så er det mest interessante for jer, tror jeg,
årsagerne. Som jeg sagde, jeg kan ikke fortælle om alle hver enkelt sag, som vi rent faktisk har. Men det primære, som vi ser af udfordringen, det er is-situationen i Grønland. Havet fryser til is, og der er også nogle isfjorde, som spyrer noget is ud af fjordene. Og det indebærer, at der kommer nogle ulykker, plus at folk kommer i fare. Mange af de her sager vedrører rent faktisk is. Der er nogen, der bliver lukket inde af isen, og der er nogen, der bliver lukket ude, så de ikke kan komme hjem. Og det betyder rent faktisk også, at man er nødt til at sejle noget mere og bruge mere brændstof. Og så er der nogen, der løber tør for brændstof. Eller i værste fald, så bliver fartøjet trykket i stykker, når man sidder fast i isen. Under fart er der høj risiko for, at man også rammer noget isklumper i vandet. Og det betyder jo rent faktisk, at der kan komme hul i skroget, motoren kan gå i stykker, og personen kan falde over bord. Og særligt nu i disse dage, hvor man har nogle åbne joller med kæmpe store motorer i 300 hestes, så sejler man stærkt, og når man rammer is, så flyver man meget, meget langt væk, og man kommer til skade. Det, som vi lægger mærke til, det er jo rent faktisk, at når folk bliver kastet i vandet, så har de ikke deres redningsudstyr på. I Grønland er det forpligtet, at man har redningsveste, minimum redningsveste ombord til de personer, der er ombord i fartøjet. Man har dem ikke på, når ulykken sker. Man har den ved siden af, og med den her tanke om, at jeg skal nok tage den på, når ulykken den er på vej. Men ulykker, det sker sådan her. Og så når man ikke at tage den på. En anden ting, som også er en årsag, det er, at mange i Grønland ikke har lært at svømme i sikkerhed. Når man kommer i vandet, så har man ikke lært at svømme i sikkerhed. Og det betyder rent faktisk, at der er nogen, der drukner. Når man falder i vandet, så drukner man. Og så samtidig så har vi noget vand omkring Grønland, der er meget, meget koldt. Og det er ikke særlig længe, man kan opholde sig i vand uden noget beskyttelse og så ikke komme i alvorlig fare. Hypotermi, altså underafkøling, altså vejen fra, at man falder i vandet til, at man får det vanskeligt på grund af kulden, er meget, meget kort. Vi snakker måske om sekunder, vi snakker måske om maks ganske få minutter. Og så har vi nogle erfaringer med, at der er nogen, der sejler, og som ikke har nogen erfaring, og ikke ved, hvordan man fører fartøjet, eller ikke har noget lokalkendskab. Hvor er det lige, man sejler hen til? Hvordan er farvejene på det område? Og det fører til nogle ulykker, som også kan man læse her. Blandt andet omkring, at man rammer skær. Og der går hul i skroget, og det er det samme scenarie, der kommer igen, når man rammer is og rammer skær. Der går hul i fartøjet, motoren kan gå i stykker, man falder over bord, og så er man i ganske alvorlig fare, når tingene sker. Jeg har sagt lidt omkring brændstoffet. En anden del er, når man tænker på brændstoffet,
Vi har nogle kæmpe store afstande i Grønland. Der er langt mellem beboede steder. Der er langt mellem, hvor man kan tanke. Og folk regner det forkert ud ofte, hvor de rent faktisk har for lidt brændstof med, når de tager ud og sejle. Det kan være, at vejret den slår om, og så bliver det stormvejr. Så skal man bruge mere brændstof. Og i åbne joller, så er det svært at komme i beskyttelse for stormen. Desværre. Og der ser vi nogle ulykker. Der er nogen, der dør af det. En anden ting, som også vi lægger mærke til, det er, at jeg plejer at sige det ofte, der er manglende vedligeholdelse omkring det fartøj, man sejler i. Selve skroget er ikke stærkt nok til at kunne tåle den 300 heste, der sidder på. Det kan måske være et fartøj, som er ombygget, og som ikke er særlig godt lavet. Men det kan også være et fartøj, der er forældet og har noget skavanker i forvejen, som får en kæmpe stor motor. Og det fører til, at der også kommer nogle ulykker. Vi ser, at der går hul i fartøjerne. Vi ser også sågar, at der er nogle agterspejl, der falder af på grund af den store motor. Vi ser også, at særligt i forhold til kommunikationsudstyr. I Grønland, der er der mobildækning nogle steder. I beboede områder er der mobildækning. Og man regner med, at når man tager ud af sejl, så kan man stadigvæk ringe efter hjælpen. Men når man kommer lidt væk fra bebygget eller beboede områder, så stopper rent faktisk mobilforbindelsen. Ude i naturen, der er der som regel ikke nogen mobilforbindelse. Så hvis tingene sker, og man kommer i fare, så kan man ikke ringe til eksempelvis Grønlands Politi eller ned til Arktisk Kommando og bede om hjælp. Også fordi, at man ikke har den VHF-radio med, eller satellittelefon med. Og det fører til nogle tragiske ting. Sidste år gik det faktisk ud over et lille spædbarn, som var med ombord på en åben jolle. Der kan være nogle klimatiske udfordringer. I perioder så falder sneen meget, ret kraftigt, så man ikke kan orientere sig. Man har ikke det nødvendige navigationsudstyr, så farer man også vild. Togen den kommer, så farer man også vild. Man bruger mere brændstof. Man kan ikke finde ud af, hvor man egentlig er henne. Og på grund af vores klimatiske udfordringer, så er der nogen, som ikke har det rette beklædningsgenstande eller beskyttelse mod kulden, fordi om natten, selv om sommeren, om natten kan det blive ganske alvorligt, hvor man kan blive underafkølet. Ja, navigationsudstyr, kommunikationsudstyr, jeg har sagt lidt om redningsvest og udstyr, men vi ser også, at man mangler, hvis motoren den går i stykker undervejs, så har man ikke den ekstra fremdriftsmiddel. Måske i form af årer eller en lille motor. En ekstra. Så man i det meste kan komme hjem. Vi har nogle pludselige storme. Og det er meget, meget vigtigt, at på forhånd at kunne se, om hvornår kommer der storme. Nogle orienterer sig ikke omkring de klimatiske og vejrmæssige forhold, inden man tager ud og sejler. Og så bliver man overrasket over, at der lige kommer sådan en storm. Og så kan man ikke komme hjem eller få ulykker.
derude på søen. Ja, hypotermi er jo rent faktisk en stor fare. Der er rigtig mange forskellige scenarier omkring det. Vi har, jeg sagde noget omkring i situationen, men vi har flest SAR-operationer i de områder, som jeg har tegnet på her i Grønlandskortet. Heroppe, der er der is, rigtig meget is. Og så knækker den om foråret eller i løbet af vinteren. Så driver den ned af kysten hernede og runder også Kap Farvel, og måske hele vejen op til Bermud. Så driver den, vi kalder den for Storisen. Storisen, den har en kæmpe betydning over i Dasila. Den forårsager rigtig mange SAR-operationer. Folk, der tager ud og sejler, bliver ramt af det, bliver lukket ude, bliver lukket inde, bliver slået i stykker og forsvinder, rammer noget is på vandet, mens man sejler. Og det afsted kommer rigtig mange SAR-operationer over Dasila. Og det samme med Sydgrønland. Den is, der kommer heroppe fra og så ned, har en stor betydning i forhold til de her to områder, beboede områder. Og så har vi op i Ilulissat, der har vi det berømte isbræ, som spyr en masse is ud. Og der sted kommer også, at der er rigtig mange, som kommer i nød i Ilulissat, også særligt i forbindelse med fiskeriet. Og så har vi den sidste område, den fjerde område, hvor der er flest borgere, og hvor der er mest, kan man godt sige, flest, der tager ud og sejler. Og det afsted kommer også, at der er mange SAR-operationer. Så vi har rent faktisk fokus på de her fire områder, der siler Sydgrønland, Vestgrønland og Diskobugten. Det er der, hvor de fleste hændelser, det sker. Og så vil jeg lige slutte af med, at ja, vi ved jo godt, at når der er nogen, der omkommer, så kan det godt have nogle økonomiske konsekvenser. Så kan det også godt have nogle konsekvenser i form af, at den, der forsørger familien, forsvinder. Og så giver det nogle udfordringer. Men vi ser, at det går særligt hårdt ud over børnene. Det er dem, som vi har rigtig stor travlhed med, både i Grønlands politi, sundhedsvæsenet og de sociale myndigheder. De har nogle traumatiske oplevelser, som ikke bliver bearbejdet ordentligt, og som egentlig afstedkommer, at der sker ting og sager med de her børn. Også i takt med, at de vokser op, så bliver problemerne større og større. Så frem de traumatiske hændelser ikke er blevet behandlet ordentligt. De kommer i klikker. Vi har ikke nogen bander. Men de kommer i klikker. De går sammen og laver ting og sager. De går ind i kriminalitet. De laver indbrudstyverier. De laver vold. Udøver vold mod andre børn. Unge mennesker. Og i sidste ende, så får de nogle misbrugsproblemer, når det bliver lidt ældre. Men det er også de samme børn, som vi ser, som begynder at true med selvmord. Og måske i sidste ende begår selvmord. Og vores selvmordsstatistikker viser, at det er den unge del af vores befolkning, som primært begår selvmord. Jeg fik begrænset tid. Hvis der er nogle spørgsmål, så giver jeg gerne svar.